Nu står vi på det, som vi i daglig tale her på Skovskolen kalder sletten. Det er et lysåbent område med spredte buske. Når vi underviser på Skovskolen, så bruger vi sletten rigtig meget. Jeg har blandt andet lige kørt et kursus i paragraf 3 i naturbeskyttelsesloven, hvor jeg skal undervise de studerende i, hvornår er et område beskyttet, og hvornår det er et overdrev. Og det, vi står på her, det er faktisk et overdrev. Det er meget smart at kunne vise de studerende lige ud for døren, i stedet for at sidde inde i et klasselokale og tage det hele teoretisk. Og det, vi blandt andet kigger på, når man skal se, om noget er et overdrev, det er, hvad for nogle planter står der. Vi har almindelige røllike, almindelig brunelle og prikbladet perikon, som alle sammen er nogle arter, som gør, at det her område klassificeres som et overdrev. Sletten bliver også brugt af rigtig mange andre. Vi holder naturens dag en gang om året. Der er også mange skoler, der benytter det. De holder sådan nogle naturvidenskabsfestivaler, og så kan man jo også komme herop. Bare der er offentlig adgang. Så hvis man har lyst til at se lidt på naturen, jamen, så er man velkommen til at komme op og se, om man kan finde nogle af de her spændende overdrevsarter.